På samme tid træder daværende statsminister Poul Nyrup Rasmussen ind i statsministeriet for at holde et sikkerhedsrådsmøde. Nogenlunde i det øjeblik, jeg træder ind i statsministeriet, får jeg at vide, at det første tårn er nu helt kollapset. Jeg får en melding, jeg tror, 5-10 minutter før det fysisk sker, at nu er der overhængende risiko for, at tårnene kollapser. Så jeg vidste, at katastrofen var på vej, og får det så endelig bekræftet i det øjeblik, jeg træder ind, tror jeg, i huset.